Politiet. Ja. Er de Hans Jensen? Ja. Vil de være venlige at følge med på station? Nej, god ved ej. Kan du ikke se, jeg arbejder? De er kommunister, ikke? Fanden rager, det er dig. Goddag. Goddag. Jeg er direktør Skov. Hvad foregår der her? Betjent Mortensen. Ja, vi har fået ordre på at internere en række personer, som er medlem af det kommunistiske parti, og Hans Jensen står på vores liste. Og hvorfor en paragraf er det? Jeg tager det, Jensen. Jeg tror lige, at vi er nødt til at ringe til deres overordnede. Jensen, han har været ansat her lige siden læretiden. Der har aldrig været det mindste udsæt på ham. Det tvivler jeg ikke på, direktør, men vi har vores klare forholdsordre, og vi bliver nødt til at tage ham med. Det er fanden galt med ikke lovligt, mand. Jensen, hør lige. Jeg lover, jeg gør alt, hvad jeg kan for at få opklaret det her. Ikke sandt? Jeg tager ikke med. Jeg tror, de bliver nødt til det, Jensen. Jo, bare nu. Jeg skal nok. Jeg lover, jeg undersøger sagen. Det lyder jo fuldstændig tosset. Altså. Hvad skal I have? Du får betalt, dit skide nazisvin! Jeg skal ikke noget med mig. Gør det her. Rolig.